Simon, hvorfor er det, I har været henne? Vi har sgu været på crossertur, ikke? Dig og Lillehold? Mig og Lillehold. Vi har sat dem over på øen hele weekenden. Hvorfor halter du? Fordi de har glemt at samle sten over på Næstved. Og hvad sker der så? Ja, så får jeg en sten over tog, og så brækker. Så du har knækket stortåen? Nej, det er den... Ej, det er ikke så slemt. Det er den tog på siden af lille tåen. Den man ikke bruger alligevel, eller hvad? Den man ikke bruger alligevel. Men den kan godt mærkes. Det er den, prøv at høre her. Jeg har en god ven, der hedder Eivind Bøtker, ikke? Mm. Han havde brækket stort tåen en gang. Der har han faktisk helt gravalvorligt tilbage i 80'erne sat en ispind på begge sider af stortåen, og så isolerer bånd omkring. Da han skiftede gear første gang, der brækkede ispinden. Og så er det ikke engang løgn. Bare luk kæft, det er dumme, ikke? Var det en idé? Det var det. Jeg bider det bare i mig, så må det sgu hele, hvis det gider hele. Det ved jeg sgu ikke. Men hvordan gik det de tre dage der? Det gik særlig godt. Det var en god weekend. Vi startede med at køre til... Hvad fanden har vi egentlig lavet? Lørdag var vi på Hedeland og tage lidt derover. Det var noget tørt noget. Men fornuftigt. Og så kørte vi til Byggeslund. Træne søndag. Og havde en god træning derover. Det er godt til ham, at jeg skal ud af min bil. Jeg kan ikke mere med ham ud nu. Prøv at høre, ham og Hans, har du hørt på hans tog? Til mandag. Jeg har lige stået og proppet ham. Hans tog, det er jo voldsomt. Har du set den tog? Der er ikke nok galt med dem, jo. Nej. Hvad med dig? Kørte du frem derovre? Du var foran i tre sving der, men så har sned cykel sig inden om der i tredje. Ej, Simon har bedst den her gang. Ja. Det er også derfor, han skulle ud. Så er du ud af min butik. Men jeg har aldrig kommet ud og køre, så kan han låne den slange af mig. Hvem kørte stærkt på Hedeland? Der var I over at træne, det var jo vigtigst. Der holdt du meget kigget. Hvem? Det gjorde vi. Vi kørte stærkt. Men hvem er jeg? Kørte stærkest? Men Byggeslund, der var vi altså tilpas. Det er lidt mere os. Ja, det er jo Sverige. Ja, der er gode grupper og vip hop. Men I er klar til Hedeland, når det er? Den 29? Ja. Jeg tror lige, jeg voldtager parkeringspladsen overfor derhjemme. Den er lige så hård som Hedland. Ja. Så vil jeg være der. Jamen, held og lykke med det. Tak.